Velkommen til informationsmøde om handleplaner og evalueringer i forbindelse med supplerende sprogstøtte i dansk for tosprogede elever. Jeg hedder Helle Brink. Jeg sidder i Fordelingssekretariatets bestyrelse og er til dagligt leder på Bagsværd Kostskole og Gymnasium. Jeg vil indledningsvis præsentere dem, der er med til at afvikle det her webinar, og så vil jeg kort gennemgå programmet, og sidst vil jeg komme ind på nogle praktiske ting, inden vi for alvor går i gang. I efteråret 2021 nedsatte Fordelingssekretariatets bestyrelse et udvalg, der fik til opgave at udarbejde skabeloner til handleplaner og evalueringer af supplerende sprogstøtteundervisning i dansk for tosprogede elever. Udvalget har repræsentation fra skoler og fra Fordelingssekretariatet. Fra sekretariatet er det Anders, Linda og Silvia. Jeg nævner dem blot ved fornavn. Og fra skoler er det Anne-Louise, som er skoleleder på Herlufsholm i Næstved. Det er Jub, som er skoleleder på Al-Salahia-skolen i Odense. Det er Michelle, der er lærer på Al-Hikma-skolen i København. Og det er Camilla, som er lærer på Bagsværd Kostskole og Gymnasium. Jeg sidder som leder af udvalget. Vi er alle 8 med i dag. Og herudover så har vi også Kia og Camilla med fra sekretariatet. De hjælper med det praktiske og styrer spørgerunderne. På webinaret i dag så vil vi sige lidt om administrationsgrundlaget og formålet for den supplerende sprogstøtte, samt om det helt praktiske i forbindelse med det at indsende handleplaner og evalueringer. Så tager vi lige at svare på spørgsmål, inden vi går videre til punktet om udfyldelse af handleplaner og evalueringer. Og igen vil der så bagefter være mulighed for at stille spørgsmål til det. Vi har i alt 1,5 time, altså slutter vi senest kl. 15. I forhold til de praktiske ting, så vil det være sådan, at når I stiller spørgsmål, så skal I gøre det ved Q&A. Den ligger oppe i bjælken, øverst i bjælken, der hvor der også står chat lidt længere henne, der ligger den. Hvis vi ikke når at besvare alle spørgsmål, så vil vi besvare dem skriftligt bagefter. Vi optager webinaret, men da det er helt nyt for os at afholde sådan et webinar, ja faktisk så er I det første hold, I bliver prøvekaninerne her, så vil vi først efterfølgende tage stilling til, om vi vil udsende optagelsen. Men vi lægger uanset hvad slidesene på Fordelingssekretariatets hjemmeside bagefter. Spørgsmål til administrationsgrundlaget, de skal være opklarende karakter. Det er ikke webinarets formål at begynde at diskutere administrationsgrundlaget. Webinarets fokus det er handleplaner og evalueringer, og vi erfarede under sidste års stikprøver, at der var en del handleplaner og evalueringer, der ikke var udfyldt korrekt eller som var mangelfulde. Det kan betyde, at man får afvist sin ansøgning, så derfor er det vigtigt at få udfyldt den korrekt og fyldestgørende, og det vil vi komme ind på under punkt 5. Endnu en gang velkommen, og nu vil jeg give ordet til Anders. Tak for det, Helle. Jeg vil sige lidt om betingelserne for at få tilskud til supplerende sprogstøtteundervisning. Tilskudsbetingelserne og retningslinjerne er beskrevet i administrationsgrundlaget, som er vedtaget af Fordelingssekretariatets bestyrelse. Bestyrelsen evaluerer løbende alle vores administrationsgrundlag, og den seneste evaluering af dette administrationsgrundlag medførte en del ændringer med virkning fra skoleåret 2022-23. Jeg skal bede om den næste PowerPoint. Tilskuddet har til formål at understøtte indlæring af det danske sprog for tosprogede elever ved at give supplerende sprogstøtteundervisning og derved sikre, at tosprogede elever hurtigst muligt lærer dansk, svarende til kravene i folkeskolen, så de kan få det fulde udbytte af skolens undervisning i alle fag, og så de bliver i stand til at gennemføre en uddannelse ligesom andre unge. Der er altså tale om supplerende undervisning i forhold til den almindelige danskundervisning, og der er tale om sprogstøtte, men ikke anden faglig støtte. Så skal jeg bede om det næste PowerPoint. For at skolen kan få tilskud, er der en række betingelser, der skal være opfyldt. Støtteundervisningen skal foregå uden for klasseundervisningen.
og undervisningen skal være forskudt i forhold til den almindelige danskundervisning. Det er dog ikke et krav, at undervisningen foregår uden for elevernes normale skoletid. Der kan ydes tilskud til hold på op til og med 5 elever. Der kan kun ydes tilskud til en elev inden for maksimalt 3 på hinanden følgende skoleår. Og skolen kan kun anvende de tildelte støttelektioner på de elever, der har søgt tilskud for. Så skal jeg med om næste PowerPoint. Skolen kan ikke omfordele de tildelte støttelektioner mellem eleverne eller ændre på det planlagte ved for eksempel at flytte elever mellem hold. Dog må skolen omfordele eller ændre i forhold til det ansøgte blandt de elever, der har søgt tilskud for, hvis det er begrundet i elevevalueringerne. Så skal skolen føre protokol over afviklede støtteundervisningslektioner og indsende protokollen efter skoleåret sammen med en ledelseserklæring om, at tilskudsbetingelserne er opfyldt. Ikke afviklede støttelektioner skal tilbagebetales. Og skolen skal anvende den protokolskabelon, som fordelingssekretariatet har udarbejdet. Og endelig skal skolen indsende en handleplan for hver enkelt elev 2 gange årligt. I december og april skal skolen evaluere elevernes udbytte af undervisningen og indsende evalueringerne til os. Vi udtager stikprøver af handleplaner og evalueringer. De her regler, de er tilskudsregler, og det vil sige, at for at få tilskud skal skolen opfylde betingelserne i administrationsgrundlaget. Skolen kan organisere støtteundervisningen, som man vil, men for at få tilskud til undervisningen skal betingelserne i administrationsgrundlaget være opfyldt. Så det var en kort gennemgang af tilskudsbetingelserne, og nu giver jeg ordet videre til Linda. Tak for det, Anders. Nu vil jeg fortælle jer lidt om det praktiske, når I skal søge tilskud til støtteundervisning. Her der er nogle frister, I skal være opmærksomme på. 1.10. er det sidste frist for indsendelse af ansøgningen, og I skal være opmærksomme på, at der er ny praksis i forhold til indsendelse af handleplaner, men det kommer jeg tilbage til lidt senere. I december måned, der vil fordelingssekretariatet så udbetale tilskud på baggrund af jeres ansøgninger. Og i januar 24, der skal I evaluere første gang. Og så i maj måned, 15. maj, der skal I evaluere anden gang. Og endelig til sidst, så skal I 1.9.24 indsende protokol, eller det seneste, det er fristen for indsendelse af protokol, den 1.9. Og den ledelseserklæring, som vises på forsiden. I skal løbende sende ansøgninger ind for elever, der er indmeldt efter 5.9, så frem der er brug for at søge støtte til det. Jeg vil i det efterfølgende vise jer forskellige dokumenter, som benyttes, når der søges tilskud til den supplerende sprogstøtteundervisning. Og her der ser I så protokollen. Det er den her protokol, I skal føre løbende, og det er over elevernes deltagelse i støtteundervisningen og i forhold til støtteundervisningens omfang. Det er fordelingssekretariatets skabelon, der skal benyttes. Og som I ser her, så består skabelonen nederst af flere ark. Det består af en forside med ledelseserklæring, og så nede ved den blå her holdprotokol. Og så er der en protokol for individuel undervisning. Så er der en oversigt over lærere, elever, og så er der en oversigt over hold. Her der finder I ansøgningsmaterialet for elever indmeldt på skolen per 5.9. og med tilhørende bilag. Og på bilaget der skriver man elevens navn og CPR-nummer, og så angiver man, om det er individuel eller holdundervisning, og man angiver, hvor mange lektioner man forventer, undervisningen vil tage på et skoleår. Her der ser I ansøgningsmateriale for elever indmeldt på skolen efter 5.9. Det er på et særskilt dokument,
Og på samme vis er der et bilag over de elever, som der søges til. Her skal dog tilføjes, hvornår eleven er indmeldt på skolen, og hvornår I forventes at iværksætte undervisningen. Her der ser I handleplanen og evaluering. Det er et dokument. Handleplanen det er side 1 og side 2. Og så er der evaluering december, evaluering april bagved. Der udarbejdes en handleplan for hver enkelt elev, der er skrevet på jeres ansøgning. Og ja, jeg har lige lidt mere, jeg skal sige på det her. I arbejder med handleplanen ved at åbne handleplanen og udfylde side 1 og 2, og så gemmer I den. Og her der vil jeg så anbefale jer, at I navngiver den med elevens navn og fødselsdag. Og herefter så sendes formularen via Eunomia til fordelingssekretariatet. Og Eunomia, det er jo fordelingssekretariatets tilskudsportal. Når I så skal arbejde med evalueringsdelen, så åbner I den fil, I allerede har gemt på jeres PC, og så udfylder I evalueringen. Og så sender I den også ind via Eunomia efterfølgende. Så lovede jeg at komme tilbage omkring den ændrede praksis for ansøgning. Og det er sådan, at i den 1.10. Der er jo frist for at sende ansøgningen ind. Og der vil vi gerne have, at selve ansøgningsblanketten sendes som PDF, og at I indsender billedet til ansøgningen i Excel. Når vi har modtaget jeres ansøgning, så vil fordelingssekretariatet sørge for at indlæse eleverne i Eunomia, således at det vil blive muligt at sende en handleplan ind per elev. I vil modtage en mail fra fordelingssekretariatet, når det er muligt for jer at sende filen. Senest den 27.10. der sender skolen så handleplanerne til fordelingssekretariatet, og det her I har mulighed for at uploade en per elev. Skolen vil så modtage en kvittering på mail for indsendt handleplan. Og årsagen til den ændrede praksis, skal jeg lige skynde mig at sige, er for at fordelingssekretariatet kan håndtere alle handleplanerne på en meget bedre måde. Her der vil jeg lige vise jer, hvordan I sender handleplanen ind i Eunomia. I logger ind via fordelingssekretariatets hjemmeside, og over i venstre side, der vælger I send fil. Og så skal I vælge område. Og her der vælger I supplerende sprogstøtteundervisning i dansk for tosproget. Og her nede under, der finder I så underområdet. Og I kan se, der er mulighed for at vælge ansøgning, protokol, handleplan, evaluering december og evaluering april. Men i det her tilfælde, der er det handleplanen, vi skal sende ind. Så der vælger I handleplan. I vil så få mulighed for, og det er det nye, I vil få mulighed for at vælge den elev ind, som handleplanen, som er udarbejdet til, eller hvor der er udarbejdet handleplan på, og så vælger I den fil ind. Og når I har valgt filen, så trykker I på send. Og så er det det. I vil modtage en kvitteringsmail, så nåede vi til vejs ind i forhold til det praktiske. Det vil nu være tid til, at der bliver stillet spørgsmål i forhold til fra Q&A. Så nu vil Camille læse dem op. Ja, og der er faktisk ikke kommet nogen spørgsmål. Så vi vil bare komme med en opfordring til, at man får stillet eventuelle spørgsmål op i Q&A, som Helle sagde i starten. Den ligger op øverst i skærmbilledet op i en bjælke. Og hvis der er nogen af jer, der har problemer med at finde ud af det, så eventuelt ræk hånden op, så er vi opmærksomme på, at hvis I har spørgsmål. Men ellers er bare en opfordring.
herfra til at få stillet nogle spørgsmål, hvis I har noget på hjertet. Jamen, Der er en, der skriver nu, det er en voldsom binding, at timerne skal ligge uden for klassens danstimer. Er det nødvendigt? Jeg lige at svare på, det er jo, som jeg sagde i indledningen, at det er den beslutning, der er taget i forhold til administrationsgrundlaget, så den beslutning er taget på et tidspunkt, så den går vi ikke ind og diskuterer nu, men vi har fået nogle henvendelser. Vi holdt jo også møder sidste år, og vi har fået blandt andet den reaktion og også nogle andre, og de ting bliver taget med, når bestyrelsen igen evaluerer administrationsgrundlaget. Så er der en anden, der spørger, om de må få vores slides. Og det blev nævnt i starten. Vi lægger dem ud på vores hjemmeside efter i dag. Der er også en sandsynlighed for, at der kommer video med. Webinaret det bliver optaget, men det er første gang, vi har kastet os ud i et webinar. Så tillader vi os lige at vurdere efterfølgende, om det giver mening at lægge det på vores hjemmeside. Men slidesene vil som minimum blive lagt derind. Så er der en anden, der spørger, hvor meget er støtten per elev per lektion? Jamen, der kan jeg sige, at den var i sidste skoleår på 193 kroner per lektion. Men det er sådan, at vi har en pulje på cirka 10 millioner, og vi kan først sige, hvad tilskud per lektion bliver, når vi kender den samlede ansøgningsmængde. Men altså sidste år 193 kroner per lektion af 45 minutter. Ja, så er der en anden, der spørger, hvor man kan søge hjælp, hvis man efter dagens webinar stadig er usikker på nogle ting omkring tilskuddet. så skal I endelig bare ringe ind til os, så hjælper vi jer gerne videre. Ellers findes vejledning ud på vores hjemmeside under blanketter. Så er der en, der spørger, hvilket lovgrundlag hører supplerende sprogstøtteundervisning under? Er det fælles mål for dansk som andet sprog? Ja, altså jeg tror, jeg vil svare det på den måde, at under fælles mål for dansk som for tosproget, der er jo der er flere ting med. Vi har nogle muligheder. Det er jo kun den supplerende støtte her, som vi taler om, men det er der, og det er også der, når I skal gå ind. Det vil Camilla sige lidt mere om senere, tror jeg, når vi snakker om, når man skal sætte mål op. Hun nikker, jeg kan se. Så det vender vi lige tilbage til, men det er under der. Ja. Så er der en, der spørger, tildelte lektioner kan ikke omfordeles, men i tilfælde af skemaændringer kan jeg så blot flytte for eksempel den ugenlige støtte fra en dag til en anden. Det kommer til at fremgå af protokollen, at ugendagen er flyttet. Ja, det er ikke noget problem. Man må godt rykke rundt på ugedagene. Og det var umiddelbart, hvad der var af spørgsmål. Nej, der kommer et her. Hvordan afmelder man en elev, som ikke længere har behovet? Man udfylder handleplanen, og så sender man den ind, og så sætter man en slutdato på. Den nye handleplansskabelon, det vil I også se, den har et område, hvor man kan krydse af, at eleven er stoppet. Der er flere spørgsmål. Jeg er ny DSA-vejleder. Jeg har fået tilsendt et ansøgningsskema, som jeg stadig mangler at indsende. Hvornår får jeg tilsendt Excel-protokollen? Protokollen den ligger klar til, at man kan udfylde den inde på Fordelingssekretariatets hjemmeside.
sammen med alt andet materiale, og I finder det på hjemmesiden over i højre side under blanketter, supplerende sprogstøtte. Ja, så tror jeg, vi er nået til vejs ende i spørgsmålene. Godt. Så foreslår jeg, at vi går videre, og hvis der nu viser sig nogle spørgsmål senere, så kan I jo tage dem i næste spørgerunde, vi har, når vi nu har haft Camilla på til at sige lidt om handleplaner og evalueringer. Ja, jeg hedder Camilla Haurits, og jeg er specialundervisningskoordinator på Bagsværd Kostskole og Gymnasium. Og jeg kom med i den her gruppe, fordi at vi på vores skole allerede havde haft handleplaner. Og da vi startede ud med at skulle lave skabelonen her, talte vi meget om, at det var vigtigt for os, at det ikke kun var et stykke papir for at, ligesom at dokumentere, at vi gør det, vi skal med timerne for fordelingssekretariatets skyld, men at det også var et værktøj i hverdagen på skolen. Det er i hvert fald sådan, vi har brugt det på min skole. Vi snakkede også meget om, at det var vigtigt, at det skulle være så enkelt som muligt at udfylde, så derfor har vi prøvet, at meget bare skal ordnes med et kryds. Selve handleplanen og evalueringerne er delt i 3 dele, og den første del det er sådan ren fakta og info om eleven, og det er den øverste del, I kan se her. Det vi kigger på her, det er et eksempel, som vi har udarbejdet, som også ligger inde på hjemmesiden, så man altid kan gå tilbage og kigge på og lade sig inspirere af. Den første del er som sagt det her fakta, og navn og CPR-nummer osv., det plejer at være nemt, men den enkelte lærer har nogle gange lidt problemer med det der skolekode. Og så skal man spørge sin leder eller sin koordinator, eller hvem det nu er, der plejer at uploade i Eunomia, så kan de fortælle, hvilken kode hver skole har. Så sætter man et kryds eller 2, alt efter hvad det er for en undervisning eleven har. Det kan jo være, at eleven har både individuel og holdundervisning, så sætter man kryds der. Vi har også talt meget om, hvad for et modersmål eleven har, eller om der måske er flere sprog, eleven begår sig i hjemmet og i skolen. Og at det virkelig kan være noget, der betyder meget, når man har den her undervisning. Så derfor så er det vigtigt at være nysgerrig på og spørge til, enten spørge eleven selv, spørge forældrene, spørge andre lærere, der kender eleven i forvejen, hvis det er en ny elev, man overtager. Så går vi til den næste. Det er også den her faktadel, hvor man skal sætte krydser. Og igen er man nødt til at være lidt nysgerrig på, hvor meget eleven kan. Og hvis det er en helt ny elev, som man kun har nået at have få timer i august og september, inden man skal udfylde denne her, så bliver man jo nødt til at spørge, og så sætte kryds ud for det. Den nederste del her med læsning, skrivning, lytning og tale, det er noget, som vi har taget fra det link, I kan se, der er her med emo.dk. Så hvis man ikke helt har styr på det klassetrin, eleven er på, så kan man klikke sig ind der og se, hvor meget er det nu, man skal kunne i forhold til det enkelte klassetrin, i forhold til eleven her. Og så sætter man et kryds, så godt man nu ved, alt efter hvor meget info man kan få. Hvis man nu er i tvivl, så vurderer man så godt man kan. Ja, så går vi videre. Så kommer vi ligesom til selve delen af en handleplan, vil jeg jo sige. Det er her, hvor vi skal have mål og indsatser. Man starter med at krydse af, om eleven er på hold eller individuelt. Og når man så skal til at udarbejde sine mål, så er det rigtig vigtigt, at man tænker, at det er et realistisk mål. Altså realistisk på den måde i tid, hvor mange lektioner der egentlig søgt til eleven, og vi har jo kun frem til december, hvor det allerede skal evalueres, det her mål. Så skal man også tænke sig godt om, når man formulerer, sådan så det bliver et mål. Og det er ikke bare, vi må også huske at tage hensyn til, man skal sørge for, at det er noget, som måske også er målbart. Så når man her for eksempel vil udvide et ordforråd, så skal man jo have gjort sig klart, hvilke ord er det, så jeg kan måle på det, når jeg når til december. Rigtig tit vil vi jo have et mål, der hedder noget med at udvide sit ordforråd. Og det kan være smalt, og det kan være bredt.
Vi havde en elev i indskoling på et tidspunkt, som kunne næsten ingen dansk, og så måtte vi jo starte med at lære at sige, må jeg være med? Eller hvad hedder en gynge eller en vippe? Så det må man jo vurdere alt efter, hvor gammel eleven nu er. Det her, det er det ene eksempel på vores elev Mehmet. Om lidt får I også lov til at se en ældre elev. Når man så har fået sit mål formuleret så præcist som muligt, så skal man jo finde ud af, hvordan skal jeg så nå det mål sammen med eleven. Vi synes, det er rigtig godt, at der er flere indsatser til hvert mål, så man får varieret sin undervisning så meget som muligt, sådan så det ene måske rammer bedre end det andet. Man kan jo både læse og skrive og spille og lege og så videre, sådan så man rammer så meget som muligt. Det er også godt her at få inddraget dansklæreren, den faste dansklærer. Hvad er det, at der er brug for der, og have et godt samarbejde? Det er vigtigt at have inddraget forældrene. Hvordan kan de bakke op på de mål, vi har her? Måske skal de simpelthen have en indsats, lige præcis det her gør vi derhjemme. Enten ved at bakke det op, vi i forvejen gør i skolen, eller noget, som de specifikt gør hjemme. Det, der i hvert fald er vigtigt, det er, at de her punkter, for vi vil foreslå, at I skriver indsatserne som punkter, de bliver så præcise som muligt. Og når man så skal bruge det i sin hverdag, så kan man jo faktisk bare bruge det som en tjekliste, hvor langt er jeg kommet. Det her har vi gjort, det her skal vi gøre igen. Nu øver vi igen de her måneder, nu gør vi det på en ny måde, ved at lave det til et spil, eller ved at lave det i en samtale, eller ved at putte det ind i en leg. Især hvis man er på hold med de små, at det jo i hvert fald rigtig givtigt. Man bestemmer selv, om man laver 2 eller 3 mål, alt efter hvad der nu giver mening for den enkelte elev. Og man skal altid huske nederst her at skrive, hvilken titel man har. På min skole kalder vi det DSA-lærer, det hedder lidt forskelligt, og hvem man er. Ikke en underskrift i hånden, men bare så man ved, hvilken lærer, der har lavet det. Når man gemmer her, hvis der så er et lærerskift, så er det jo også nemt at gå tilbage og finde ud af, hvem skal jeg have fat i, hvem ved noget om Mehmet i det her tilfælde. Vi går videre. Så er det nemlig sådan, at vi også har hende her, Agna, altså en større elev, hvor I kan se, at vi også har et mål, hvor hun skal have udvidet sit ordforråd. Her har vi bare snævret det ind til kun faget biologi. Derfor bliver der selvfølgelig også nogle færre indsatser, fordi det er et mindre område. Det er helt okay. Det er bare vigtigt, at der ikke kun står et ord her, så man faktisk ikke helt forstår, hvad der er indsatsen. Så alt efter eleven, hvor meget dansk de kan, hvilken alder de har osv., så tager man højde for det. Det her eksempel ligger også på hjemmesiden, så man kan gå ind og lade sig inspirere af det. Ja, vi går videre. Så kører man undervisningen derudaf frem til december, sådan som man nu har planlagt. Man kigger sine indsatser igennem, har jeg nået det hele. Man taler løbende med dansklæreren, de andre lærer, forældrene osv. Og så når man december måned. Og her øverst kan I se, der var en, der spurgte om det der med, hvis eleven nu stopper, så det er her, man kan sætte kryds og skrive, at eleven er stoppet og ikke får mere undervisning, hvis der ikke var behov for det. Det kan også være, at man er stoppet helt på skolen, og så sætter man også bare kryds her. Hvis man bare skal fortsætte med eleven, så lader man bare det øverste være. Og så starter man nede der, hvor der står mål og indsatser 1. Så tager man stilling til, hvordan går det nu? Har vi nået det mål, vi gerne vil, så kan man nøjes med at sætte 1 kryds. Det kan også godt være, at man delvis har nået det. Det er i hvert fald det, vi har oplevet rigtig tit, at man er på vej, man er ikke helt i mål. Og derfor så kan man sætte 2 krydser, at vi både vil bevare målet, og at det delvist er nået. Og så er det rigtig vigtigt her, at man får lavet en bemærkning om, hvad er det så eleven kan, og hvorfor er det, vi vil arbejde videre med det, og hvad er det så, vi vil gøre der? Hvad vil vi fortsat øve? Her er det jo allernemmest, hvis man har gjort sit mål målbart, så man faktisk kan se, kan han de her ord, vi havde startet med, så kan man jo lave en checkliste på det. Ellers kan det godt være rigtig svært at udfylde her. Ja, det giver rigtig meget, hvis man har de store elever, at man inddrager dem. Både i at sætte målene, men især at evaluere målene. Nej, har lagt du mærke til, at nu kan du også de her ord.
eller nu er det bedre med det her ordstilling, eller hvad pokker det nu er, man har haft gang i. Det kan være virkelig motiverende, og her må man jo igen lige vurdere, hvor meget eleven kan eller skal. Er det kun forældrene, man taler med, eller skal man både tale med forældre og elev? Det her samarbejde er i hvert fald det, der giver allerbedst. Ja, så bladrer vi. Man gør tilsvarende for de andre mål, man har lavet. Man overvejer, om det er nået, eller om det skal fortsættes, sætter krydser for det, og kommer med nogle bemærkninger. Da vi havde vores stikprøve sidste gang, der var det nogle af de her kommentarer og bemærkninger, vi diskuterede rigtig meget. Og vi synes, det var meget tydeligt, at dem, der lige fik skrevet lidt her, faktisk var dem, som på en eller anden måde var nemmest at gå til. Og det vil vi opfordre til igen. Det rykker rigtig meget, både for læreren, en anden lærer, der skal overtage. Det er nemt for forældrene at følge med, hvor langt man er nået, og som sagt også for den enkelte elev. Så det kan være rigtig smart at bruge tid her. Ja, vi bladrer. Det sidste, der er på evalueringen her for december, det er muligheden for et nyt mål. Det er ikke noget, man skal, det er derfor, vi har skrevet eventuelt. Tit vil det jo være sådan, hvis man har nået det ene mål, så er der jo lidt tidsplads i den undervisning, man skal have fremadrettet. Og her kunne man jo så passende sige, nu vil vi gerne lave det her mål. Det er det, der nu er plads til. Det er det, der nu er tid til, eller det er det, han nu er nået til, at han kan nå. Og så formulerer man forfra et kort, realistisk, præcist mål, som så kan gå fra december frem til april, hvor vi skulle jo gerne evaluere igen. Og igen laver man en masse punkter. Hvad for nogle indsatser er det, at jeg vil gøre? Hvad skal eleven gøre? Hvad skal forældrene gøre? Hvordan og hvorledes inddrager jeg de andre lærere osv. Men det er som sagt kun en mulighed. Når man laver den her evaluering, så er den fuldstændig magen til, når vi når april. Så evaluerer man igen på hvert mål for sig, og der er en mulighed for et 5. mål. Og det er jo fordi skoleåret fortsætter jo både i maj og juni, men det er jo også fordi måske skal eleven have undervisning igen året efter, og så er man jo egentlig allerede i gang med den nye handleplan. Vi har virkelig prøvet at gøre meget ud af, at det her skal være et dynamisk værktøj, som man kan bruge hele skoleåret, sådan så det ikke bare er et stykke papir, vi sender ind her for at dokumentere, og vi ikke skal have alle mulige andre papirer i gang om eleven og den her undervisning. Så det håber vi på, at vi er lykkedes med. Ja, så kommer vi til Agne, som jo er vores store elev, hvor man her også kan se, at der er mulighed for at sætte krydser og skrive. Der handler det jo bare om hende. Ja, det går vi hurtigt videre med. Når man har sådan et, hvor der er målet er nået, så er det okay, at der ikke står nogen bemærkninger. Men vi vil stadigvæk opfordre til, at man skriver nogen, sådan så man ligesom kan snakke med hende selv om, hvad er det nu du kan, og hvad er det du kan bruge det til, og hvorfor var det godt, at du nu lærte de her ord osv. Så det vurderer man i det enkelte tilfælde. Ja, og som sagt på hendes den sidste, der valgte vi også at lave et nyt mål, sådan så hun fortsat kunne lære noget mere og uddybe det, hun allerede kunne. Og den sidste ting, jeg lige vil fremhæve, det er det her med, at nu er hun tysktalende og skal lære dansk. Og det der med at inddrage alt det, hun kan på tysk, hvor hun jo er flydende, det er rigtig, rigtig givtigt i den enkelte undervisning. På hvilken som helst måde, man kan inddrage det modersmål. Og nu kan jeg selv godt tysk. Hvis jeg sad med tyrkisk, så var jeg på den. Men det er jo forskelligt, hvem man nu er, der sidder og underviser. Men hvis man på nogen måde kan inddrage det og lave en liste, sådan så man har sit modersmål med, så føler børnene sig jo også ekstra set, og så får vi rykket dem endnu mere. For det er jo trods alt det, vi synes er det vigtigste. Må jeg lige tilføje noget der? Ja. Det er sådan, det er lige der, det er lige mit hjertebarn. Beklager, der er et frikvarter i baggrunden. Men lige netop, som Camilla beskriver det her med at prøve at inddrage modersmålet, at det jo også, selvom det kan være lidt mere udfordrende, hvis det er tyrkisk eller somalisk eller noget helt andet, og man er fuldstændig grøn, så gør det rigtig meget det der med at være nysgerrig på sprog.
Der var et eksempel med en pige, der bliver spurgt allerede i børnehaveklassen, om kan du læse eller skrive? Om det kunne hun i hvert fald ikke. Men det glædede hun sig til at lære. Og så bliver der så spurgt, men hvad med på Urdu? Og hun var oprindeligt fra Pakistan. Nå, jamen der kan jeg sagtens. Der har jeg, siden jeg var 4 år, kan jeg både læse og skrive. Nå, men så kan du da godt læse og skrive. Nå ja, men det er jo ikke vigtigt. Og det var den der tilgang til, det lægger jeg fra mig. På trods af, at eleven jo har en hel masse at byde på, afhængig af, hvor gammel eleven er, så har vi ofte tendens til ude i skolerne med bedste intention, at sådan lidt negligere, at de kommer med en hel begrebsverden. Så det der med, selvom man ikke selv kan sproget, at spørge ind til det, fordi så bliver det meget nemmere for dem at have noget at hænge det nye ord op på, fordi de i forvejen kender begrebet. Det er ikke en helt ny ting, de skal lære. De ved godt, hvad et piskeris er, og hvis de nu får at vide, jamen det hedder piskeris, og så de kan hænge det op på noget, et andet ord, så fungerer det rigtig godt. Og det gælder jo også grammatiske strukturer og sådan noget, at man kan være nysgerrig. Hvordan er det egentlig på dit sprog? Har I så udsagnordet først, eller hvis du nu skulle sige, han spiste isen, hvordan ville det så lyde, hvis du skulle sige det på dansk? Altså gør man eleven til ekspert, og at de får en tanke om sig selv, at de faktisk er både sprogligt bevidste, men også sproglige eksperter, og endda bedre end læreren, bare ikke lige til dansk. Så det kan jeg virkelig anbefale, at få gjort brug af det. Tak for det, Michelle. Så tror jeg, at vi giver ordet over til Camilla og Kia og ser, om der er nogle spørgsmål. Ja, der er en, der spørger, om det er nødvendigt at opstille 3 mål fra begyndelsen. En af mine kollegaer kendte ikke sin nye elev og ønskede kun at have 2 mål i handleplanen. Det er okay. Ja, så er der en anden, der spørger, der skriver, jeg er nysgerrig efter at høre, hvor mange skoler, der søger, og hvor mange elever, der skal deles om de 10 millioner. Jamen, sidste år var det cirka 170 skoler, der søgte. Ja. Kan der søges til elever, hvor den ene forælder er dansk, men hvor der tales andet end dansk i hjemmet? Ja, det kan man. Hvis en elev får en ny DSA-underviser i år, forventes det så, at der står under indsats, at det, der står under indsats 4, tages med i handleplanen? Altså det vil jo være oplagt at tage det, som der allerede er arbejdet med, kan man sige, og taget stilling til ud fra nogen, som har kendt eleven før. Men det er selvfølgelig op til en selv, og så i det samarbejde, man har med læreren, hvad er det, der giver mest mening nu? Så man bestemmer selv, men det er jo nemt, kan man sige, at tage det, der allerede er tænkt ud fra en, som kender eleven. Og det var lidt, det var intentionen, Camilla, at vi ikke havde mange dokumenter, men at der kunne være flow i læringen for den enkelte elev, ved at have så udført det i en handleplan som overhovedet muligt. Så fuldstændig korrekt, der er ingen forventning, men det er absolut hensigtsmæssigt. Så er der en, der spørger, om der kan dispenseres fra de 3 år, hvis eleven har dysleksi. Altså, vi har en mulighed for at dispensere fra de 3 år, men der er jo ikke nogen praksis på området, så det må vi jo tage konkret. Det vil jeg ikke byde på nu. Så ligger der ikke umiddelbart flere spørgsmål lige nu. Og Helle, jeg kan se, du siger noget, men din mikrofon den er slukket. Kan jeg godt se. Det glemte jeg. Jeg vil sige tak for spørgsmålene. Og så vil jeg sige, at hvis I nu har nogle spørgsmål efterfølgende, så er I jo velkommen til at kontakte Fordelingssekretariatet, enten skriftligt eller mundtligt.
Men gå også ind og se på hjemmesiden inden, for der ligger rigtig meget materiale, så man også lige kan lige måske få sit svar den vej igennem, ikke? Helle, der er kommet der kommer spørgsmål mere nu. Har nogle skoler en let tilgængelig sprogtest til vurdering af, om det er tosprogselever? Der er ikke rigtig nogen, der svarer. Jeg tror ikke, der er sådan en test, vil jeg sige. Altså, jeg kender i hvert fald ikke til den. Her på skolen, der gør vi det jo ved, I sammen med forældre og elever vurderer det. Så vi har ikke noget, så man kan teste det. Så er der en, der spørger, om man kan ansøge, hvis man er en international skole. Ja, det kan man godt. Man skal bare opfylde tilskudsbetingelserne. For at få tilskud. Der er en, der skriver her, at vi har en test på Johannesskolen. Så ja, så kan man jo eventuelt tage kontakt, hvis man gerne vil have indblik i den. Men det vil da være rart at se. Det må I, tænke, vi vil meget gerne, hvis I vil fremsende den, for så kan vi jo se, om det eventuelt var noget, vi skulle dele med andre, hvis vi måtte det. Det var da et fint tilbud. Tak for det. Og vi siger, det findes også, vi har også en på Herlufsholm skole, som vi tester efter en standardiseret test, og det vil vi også rigtig gerne fremsende, så den også kan distribueres, hvis der er andre, der synes, at det kunne være givende. Så meget gerne. Så er der en, der har et afklarende spørgsmål. Der er lavet handleplaner sidste år, men de elever, der fortsætter, skal registreres igen, og der skal laves en ny. Er det korrekt? Det er der bliver nikket omkring her. Ja, det er korrekt. Så er der en, der spørger, hvorfor var det nu, at vi ikke måtte placere dansk som andetsprogundervisning samtidig med danskundervisningen bare sådan lovmæssigt? Kort kan jeg sige, nu er vi så igen inde i administrationsgrundlaget, men det blev taget som beslutning, fordi vi vil jo gerne give eleven så meget danskundervisning som muligt. Så det er derfor, man skal have alle sine dansktimer, og så det her supplerende, det er altså ud over de dansktimer, man i forvejen har. Så der er en, der spørger, hvornår kan en elev i nogen grad anvende sit modersmål som værktøj i tilegnelsen af dansk? Det vil jeg gerne svare på, hvis det er. Ofte så, det er det i hvert fald på vores skole, der er det børn, som har været i kontakt med det omkringliggende samfund. Så de er ikke sådan, de er jo ikke fuldt ud eksperter på deres eget modersmål. Det kan være, at de sagtens kan hænge de nye ord, de får på dansk, op på arabisk, eller hvad det nu er, de har som modersmål. Men de er måske ikke i stand til, fordi de ikke har fået modersmålsundervisning, de kender ikke rigtigt til skriftsproget på arabisk måske, så er de ikke eksperter lige på det her punkt. Så det er ikke sikkert, at de kan gå ind på Urdu og søge efter et ord og finde ud af, hvad hedder det egentlig. Så det handler om, hvordan de får det fuldt ud. Vi havde jo en elev i min praktik på Bagsværd Privatskole, som var kinesisk og kom direkte fra Kina og ikke kunne et ord dansk. Der kunne hun jo fuldt ud bruge både skriftsprog og det grammatiske og ordforrådet, det talte sprog på kinesisk. Men man kan det jo måske til dels, hvis det er, at man har indblik i en del af sproget, men ikke fuldt ud. Det kunne også godt være, at man for eksempel er rigtig, rigtig stærk i hjemmeord, sådan typiske hjemmeord, som for eksempel ting i køkkenet, eller det håndværksmæssige, eller et eller andet lignende, som man har talt meget med sine forældre om. Men når det handler om ordet perspektivering eller metaforer, så har man det ikke nødvendigvis på modersmålet. Det håber jeg også var nok. Må du spørge ind? Ja,
Så er der et spørgsmål mere. Hvis vi søger 10 lektioner på en elev, men som først får sine lektioner efter jul, hvad gør man så med handleplaner inden jul? Og evaluering, tænker jeg også. Den vil jeg gerne svare på. Der skal først indsendes handleplan og evalueres på det eller efter at eleven eller handleplanen inden eleven påbegynder undervisningen, og evaluering først efterfølgende. Så har jeg ikke rigtig. Og hvad hvis man i januar skal lave evaluering, men man først lige har påbegyndt undervisning? Jeg tror, det er det, der tænkes. Nå, ja, men der tænker jeg ikke, at man er i stand til at kunne evaluere ret meget, hvis handleplanen lige er udarbejdet. Så der skal man ikke indsende en evaluering. Så vil man skulle indsende den efterfølgende. Altså, når vi når april, ikke? Så vil det så være maj, man evaluerer. Man evaluerer i april, og sådan den skulle indsendes den 15. maj. Ja. Ja. Så er der ikke umiddelbart. Jo, nu kommer der flere. Der var en, der skrev, jeg fik ikke helt svaret vedrørende de 2 mål i stedet for 3 i handleplanen. Jeg tænker, svaret var, at man måtte godt nøjes med at have 2 mål. Er det korrekt forstået? Ja. De nikker. Ja. Så er der lidt længere spørgsmål her. Hvis et mål er at arbejde med forståelse i tekster fra danskundervisningen, det vil sige, at vi i DSA-undervisningen har fokus på at klæde eleverne godt på ved at arbejde med tekster for danskundervisningen, så de kan være godt med i danskundervisningen. Dette mål kan jo vare et helt år, da de jo løbende får nye tekster. Er dette okay? Ja, det er der helt var, okay. Og det var egentlig at arbejde med forforståelse i tekster for danskundervisning. Ja, Det er en og det er jo heller rigtig ikke sådan god noget, du idé. kan sige, mål er noget. Ja, det er det denne her uge, men det kan godt være, at det ikke er næste uge. Og der er det helt fint at sige delvis noget. Det er ikke sådan, at man er fuldstændig rigid i, at nej, det er ikke specifikt nok. Det er jo ikke alt, og sådan det ved vi jo godt med undervisning, som er fuldstændig 100% målbart. Men det er jo et meget relevant mål, og det kan jo godt være, at den ene gang, så er eleven helt med, og den er på hjemmebane i lige det her emne, der er tale om, og ikke nødvendigvis næste gang. Men der er hovedfokus bare det her, vi fokuserer på i handleplanen. Så er der umiddelbart ikke nogen spørgsmål, der ligger ubesvaret. Godt. Er der nogen lige her på falderebet, der har noget? Tyder det ikke på? Så vil vi rigtig gerne sige tak for nu. Tak for jeres spørgsmål, og vi håber, at kan man sige, vi har kunne give jer nogle informationer, I kan bruge til noget. Men tusind tak for nu.